Da jeg kom til Danmark for et år siden, havde jeg intet job. Jeg havde ingen venner. Jeg havde ingen fast hverdag. Mange dage var stille og tunge. Ofte vidste jeg ikke, hvorfor jeg skulle stå op om morgenen. I denne historie fortæller jeg, hvordan mit liv i København langsomt har ændret sig. Du hører med vilje meget let dansk. Svære ord bliver undervejs forklaret på en enkel måde. Så kan du lytte godt og lære. Det første kapitel foregår i fortiden. Her træner du datid på dansk. Senere handler det om mit liv i dag. Det handler om arbejde. Det handler om fritid. Det handler om rutiner. Det handler om, hvordan en simpel rytme hjælper dig med at føle dig hjemme i et nyt land. Da jeg kom til Danmark, var alt nyt. Jeg havde kun boet få dage i København. Byen var stor og larmende. Husene var høje. Gaderne var fulde. Jeg kendte ingen. Jeg havde ingen venner. Jeg havde intet arbejde. Jeg havde ingen fast plan for dagen. Hver morgen stod jeg op og vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Nogle gange blev jeg længe i sengen. Jeg hørte lydene udefra. Biler kørte forbi. Folk gik på arbejde. Jeg følte, jeg ikke hørte til. I de første uger så forlod jeg kun lejligheden sjældent. Jeg var bange for at lave fejl. Jeg var bange for ikke at forstå sproget. I supermarkedet forstod jeg mange ord ikke. Jeg brugte lang tid på enkle ting. Det gjorde mig træt. Det gjorde mig usikker. Dagene var ofte stille. Jeg talte lidt. Jeg lyttede meget. Om aftenen følte jeg mig tom. Jeg spurgte mig selv tit, om min beslutning var rigtig. Jeg tænkte på mit gamle liv. Jeg tænkte på min familie. Jeg tænkte på mine venner. Alt var langt væk. Tiden gik langsomt. En dag føltes som to. Jeg havde ingen rytme. Jeg gik sent i seng. Jeg stod sent op. Nogle gange spiste jeg intet varmt. Nogle gange spiste jeg for meget. Jeg bevægede mig lidt. Min krop var træt. Mit hoved var fuldt. Jeg vidste, at jeg måtte ændre noget. Men jeg vidste ikke, hvordan. Jeg prøvede at sætte små mål. En dag gik jeg en tur. Jeg gik gennem mit kvarter. Jeg så caféer. Jeg så parker. Jeg så mennesker, der grinede. Det gjorde mig trist, men også nysgerrig. Jeg begyndte at gå lidt ud hver dag. Nogle gange kun 10 minutter. Nogle gange 20. Jeg hørte dansk på gaden. Jeg forstod enkelte ord. Ordet arbejde. Ordet tid. Ordet morgen. Jeg begyndte at kunne lide disse ord. Jeg skrev dem ned. Hjemme læste jeg dem igen. Jeg begyndte at læse en let bog på dansk. I begyndelsen forstod jeg næsten ingenting. Det frustrerede mig. Alligevel læste jeg videre. Hver dag et par sider. Nogle gange læste jeg samme sætning 5 gange. Langsomt blev det bedre. Jeg forstod mere. Jeg glædede mig over små fremskridt. En gang forstod jeg et helt afsnit. Det føltes godt. Jeg begyndte at lave faste tider. Om morgenen stod jeg op på samme tid. Jeg spiste morgenmad langsomt. Jeg drak kaffe. Jeg kiggede ud af vinduet. Derefter gik jeg ud. Ikke længe, men regelmæssigt. Regelmæssigheden hjalp mig. Den gav mig støtte. Jeg søgte arbejde. Jeg skrev ansøgninger. Mange fik jeg intet svar på. Nogle var afslag. Det gjorde det ondt. Men jeg fortsatte. Jeg sagde til mig selv, at tålmodighed var vigtig. Jeg lærte ikke at fylde dagene for meget. Et mål om dagen var nok. Nogle gange var målet kun en gåtur. Eller et kapitel i bogen. Eller en snak i butikken. Langsomt følte jeg mig mere sikker. Byen blev mere kendt. Jeg vidste, hvor jeg købte brød. Jeg vidste, hvilke gader der var stille. Jeg vidste, hvor jeg gerne opholdt mig. Ensomheden forsvandt ikke straks. Men den blev sværere. Jeg forstod, at et nyt liv tager tid. At rutine ikke er kedelig. Den er nødvendig. I slutningen af disse første måneder vidste jeg endnu ikke, hvordan mit liv ville se ud. Men jeg vidste én ting. Jeg havde brug for en fungerende hverdag. Uden den kan jeg ikke bygge mit liv i Danmark op.
Nu fortæller jeg noget vigtigt. Efter et år i Danmark har jeg fået en rigtig hverdag. I starten havde jeg ingen rytme. Jeg havde ingen plan. Dagene var tomme. I dag er det anderledes. Jeg har faste vaner. Jeg har ro. Jeg har struktur. Det var ikke let. Det tog tid. Det krævede tålmodighed. Men det var meget vigtigt for mig. En hverdag giver sikkerhed. En hverdag giver støtte. Den gør livet lettere. Nu fortæller jeg, hvordan en typisk fridag ser ud for mig. Derefter fortæller jeg, hvordan en typisk uge i mit liv er. Så kan du se, hvordan mit liv har ændret sig. På en fridag vågner jeg stille. Jeg hører ingen alarm. Jeg bliver lidt i sengen. Jeg tænker på ingenting. Så står jeg op. Jeg går ud på badeværelset. Jeg børster tænder. Jeg vasker mit ansigt. Derefter går jeg i køkkenet. Jeg laver morgenmad. Det er enkelt. Men det smager godt. Jeg sætter mig ved bordet. Jeg spiser langsomt. Jeg drikker kaffe. Jeg kigger ud af vinduet. Byen bevæger sig. Folk går på arbejde. Cykler suser forbi. Jeg føler mig rolig. Efter morgenmaden læser jeg avis. Jeg læser den på dansk. Jeg forstår ikke alt, men det er okay. Jeg markerer nye ord. Jeg lærer lidt hver dag. Hvis vejret er godt, tager jeg mine løbesko på. Jeg går udenfor. Jeg løber en tur. Jeg løber gennem parken. Luften er frisk. Min vejrtrækning er rolig. Mit hoved bliver frit. Jeg løber ikke hurtigt. Jeg løber regelmæssigt. Det gør mig godt. Hvis vejret er dårligt, bliver jeg ikke hjemme. Så tager jeg til et sportscenter. Der spiller jeg tennis. Jeg spiller med en kollega fra arbejdet. Vi taler dansk. Vi laver fejl. Det er normalt. Vi griner meget. Efter sport er jeg træt, men jeg er tilfreds. Bagefter er jeg sulten. Jeg går til min yndlingscafé. Jeg kommer der tit. Jeg bestiller altid den samme ret. Personalet kender mig. De hilser venligt på mig. Caféen er noget særligt for mig. Det var et af de første steder, hvor jeg følte mig godt tilpas. Ved mit første besøg så jeg en medarbejder der. Hun smilede. Jeg var nervøs. Jeg blev en lille smule forelsket. Det er min lille hemmelighed. Efter frokosten går jeg enten hjem eller møder venner. Når jeg går hjem, læser jeg en bog på dansk. Jeg læser hver dag. Selvom det kun er få sider. Jeg begyndte med det meget tidligt, og læse hjælper mig meget. Det hjælper mig med at lære. Når jeg møder venner, laver vi simple ting. Vi går i biografen, vi går en tur, vi sidder i parken. Nogle gange drikker vi noget sammen. Nogle gange går vi ud og bowler. Bowling gør mig særligt glad. Det er afslappet. Man behøver ikke tale perfekt. Om aftenen går jeg hjem. Jeg gør det stille. Jeg sætter mig ned. Jeg mediterer et par minutter. Jeg trækker vejret langsomt. Derefter går jeg i seng. Denne fridag er enkel. Men netop det gør den god. Nu fortæller jeg mig, hvordan min uge ser ud i dag. Det er noget særligt for mig. For et år siden havde jeg ingen rigtig uge. Dagene var tomme. De havde ingen form. I dag er det anderledes. Hver dag har en opgave. Hver dag har sin plads. Det giver mig tryghed. Jeg behøver ikke længere hver morgen at tænke via, hvad jeg skal. Jeg ved, at kærværunder kommer. Det tager presset fra mig. En fast uge er vigtig for mig. Den hjælper mig med at holde ro. Den hjælper mig med at fokusere. Den hjælper mig med at føle mig hjemme her. Nu går jeg dag for dag gennem min uge og fortæller om, hvordan min hverdag fungerer. Mandag starter tidligt. Vækkeuret ringer. Jeg står op. Jeg bliver ikke liggende. Det har jeg lært. Jeg går ud på badeværelset. Jeg gør mig klar. Bagefter spiser jeg morgenmad. Den er enkel. Det er godt. Så tager jeg på arbejde. Jeg arbejder i dag på et lille kontor i København. Jeg har ikke et stort job, men jeg har et fast job. Det er vigtigt for mig. Jeg arbejder i kundeservice hos en virksomhed. Jeg svarer på e-mails. Jeg ringer.
Jeg hjælper mennesker med simple problemer. I begyndelsen var jeg meget bange for dette arbejde. Ikke på grund af opgaverne, på grund af sproget. Dansk var svært for mig. Da jeg kom til Danmark, havde jeg intet job. Jeg vidste ikke, hvor jeg skulle starte. Jeg skrev mange ansøgninger. Rigtig mange. Ofte fik jeg intet svar. Nogle gange fik jeg et afslag. Det var frustrerende. Jeg følte mig lille. Men jeg gav ikke op. Jeg gik også personligt til firmaer. Jeg spurgte efter arbejde. Nogle gange var det pinligt. Men det hjalp. En dag fik jeg en invitation til en samtale. Jeg var nervøs. Jeg forberedte mig godt. Jeg talte langsomt. Jeg lavede fejl. Men jeg var ærlig. Jeg sagde, at jeg ville lære, at jeg ville arbejde. Det var vigtigt. Nogle uger senere fik jeg jobbet. I starten var alt svært. Jeg forstod ikke alt. Jeg spurgte meget. Mine kolleger hjalp mig. De var tålmodige. I dag er det anderledes. Jeg kender mine opgaver. Jeg kender rutinerne. Mandag er en rolig arbejdsdag. Jeg arbejder skridt for skridt. Jeg tager mig tid. I frokostpausen sidder jeg med kolleger. Vi taler om enkle ting. Om weekenden. Om planer. Jeg lytter. Jeg taler, når jeg vil sige noget. Om eftermiddagen arbejder jeg videre. Jeg mærker, at jeg er blevet mere sikker. Ikke perfekt, men stabil. Efter arbejde går jeg direkte hjem. Mandag er ikke en social dag for mig. Den er en forberedelsesdag. Hjemme laver jeg noget varmt mad. Jeg spiser langsomt. Jeg tænker kort på vejen hertil. På tiden uden arbejde. På usikkerheden. Så slipper jeg disse tanker. Jeg er taknemmelig for min hverdag. Om aftenen går jeg tidligt i seng. Mandag har sin plads i mit liv. Før havde den ingen. I dag har den det. Det mærker jeg med det samme. Opgaverne er de samme. Arbejdet er det samme. Men jeg er mere sikker. Når en kunde ringer, forbliver jeg rolig. Jeg giver mig tid. Jeg forklarer ting med enkle ord. Hvis jeg mangler et ord, hvor forklarer jeg det rundt. Det virker ofte bedre end perfekte sætninger. Mine kolleger lægger mærke til det. De hjælper mig mindre end før. Ikke fordi de er uvenlige, men fordi jeg behøver mindre hjælp. Det føles godt. Tirsdag har jeg ofte længere samtaler. Ikke planlagt. De opstår bare. Nogen spørger mig om noget. Jeg svarer. Så taler vi videre om arbejde, om små problemer, om ting, der irriterer lige nu. Jeg kan lide disse samtaler. De er normale. I pausen sidder jeg ikke stille. Jeg er en del af gruppen. Jeg lytter. Jeg siger noget. Nogle gange kun en sætning. Men den passer. Efter arbejde går jeg ikke direkte hjem. Tirsdag er til at tømme hovedet. Jeg skifter tøj. Jeg går en tur eller tager til sportscentret. Til sport tænker jeg ikke på dansk. Jeg tænker ikke på arbejde. Jeg bevæger mig bare. Det er vigtigt for mig. Bagefter så er jeg træt. Men klar i hovedet. Hjemme spiser jeg noget enkelt. Jeg laver intet stort. Jeg rydder lidt op. Jeg forbereder ting til næste dag. Tirsdag aften laver jeg intet særligt. Og netop det er godt. Dagen var fuld nok. Jeg går i seng og ved, at onsdag venter på mig. Onsdag føles langsommere end de andre dage. Jeg arbejder hjemme denne dag. Da jeg begyndte med det, var jeg usikker. Jeg troede, det ville føles ensomt. Men sådan er det ikke. Onsdag giver mig ro. Jeg skal ikke med metroen. Jeg skal ikke lytte til støj. Jeg er alene med mig selv. Det gør mig godt. Jeg begynder at arbejde. Opgaverne er de samme som på kontoret. E-mails, opkald, små problemer. Men hjemme arbejder jeg mere fokuseret. Jeg taler mindre. Jeg hører min egen stemme. Det er nogle gange mærkeligt. Jeg mærker sådan, hvor meget bedre mit dansk er blevet. Før kunne jeg ikke lide mine egne sætninger. I dag er det anderledes. Jeg hører dem og tænker ikke mere over dem.
Onsdag ser jeg også, hvor jeg stadig er langsom, hvor jeg skal tænke, hvor jeg mangler ord. Jeg skriver disse ord ned. Ikke mange. Kun dem, der kommer igen og igen. Det er min læring i hverdagen. I pauserne går jeg kort til vinduet. Jeg kigger ned på gaden. Folk går forbi. Alle har deres egen dag. Min er rolig. Ved frokost spiser jeg alene. Det generer mig ikke. Jeg nyder stilheden. Før var jeg bange for sådan øjeblikke. Nu ikke mere. Om eftermiddagen arbejder jeg videre. Uden samtaler. Uden larm. Jeg er hos mig selv. Når arbejdsdagen slutter, bliver jeg siddende lidt. Jeg rejser mig ikke straks. Jeg skiller bevidst arbejde og fritid. Det har jeg lært. Onsdag går jeg ofte en tur efter arbejde. Ikke hurtigt. Ikke langt. Jeg går gennem mit kvarter. Jeg ser kendte steder. Det giver mig en følelse af tilhør. Derefter går jeg hjem. Aftenen er rolig. Jeg læser. Jeg tænker. Jeg gør intet særligt. Og netop derfor er onsdag vigtig for mig. Den bringer balance til min uge. Torsdag er den mest aktive dag i ugen. Det mærker jeg straks. På arbejdet sker der meget. Der er mange møder, mange samtaler. I mit team er torsdag temadag. Hver uge har et nyt tema. Nogle gange bærer vi bestemte farver. Nogle gange sjovt tøj. I starten var det pinligt for mig. Jeg vil ikke skille mig ud. Nu deltager jeg bare. Ikke perfekt. Men ærligt, det er nok. Temadagen gør dagen lettere. Den skaber energi. Efter arbejdet er torsdagen ikke slut. Torsdag eftermiddag ringer jeg næsten altid til min familie. Det er et fast ritual. Vi taler ikke længe. Men regelmæssigt. Jeg fortæller om min uge, om arbejdet, om små ting. De fortæller om hjemme. Disse samtaler er vigtige for mig. De minder mig om, hvor jeg kommer fra, og de viser mig, hvor langt jeg er kommet. Efter opkaldet føler jeg mig rolig. Samtidig har jeg stadig energi. Torsdag er jeg sjældent alene. Jeg møder venner, eller jeg går til en aktivitet. Nogle gange bowler vi. Nogle gange sidder vi bare sammen. Torsdag er ikke en dyb dag. Den er let. Det handler ikke om store samtaler. Det handler om nærhed. Om latter. Om følelsen af ikke at være alene. Jeg går ikke alt for tidligt hjem. Men senere end de andre dage. På vejen hjem tænker jeg ofte på min familie. På mit gamle liv. Og på mit nuværende. Begge hører sammen. Torsdag forbinder disse to verdener. Derfor er den mest aktive arbejdsdag for mig. Fredag føles for mange som weekend. For mig er det anderledes. Mange tror, at fredag bliver højrystet og travl. Hos mig bliver det stille. Fredag er en af de mest afslappede dage i ugen. Måske endda den mest rolige. På arbejdet mærker jeg det straks. Alt går langsommere. Ingen har travlt. Ting, der kan vente, venter. Jeg kan lide denne stemning. Den tager trykket væk. Fredag tvinger mig ikke til noget. Efter arbejde går jeg ikke hjem. Jeg har et fast ritual. Hver fredag går jeg til observatoriet, og det er et særligt sted for mig. Det er stille. Der er mørkt. Jeg sætter mig ned. Jeg kigger op. Jeg tænker ikke meget. Jeg mediterer. Ikke længe, men bevidst. Jeg trækker vejret roligt. Jeg slipper ugen. Arbejdet. Samtalerne. Lydene. Alt bliver udenfor. I observatoriet føler jeg mig lille, men ikke fortabt. Snarere rolig. Stjernerne minder mig om, at ikke alt er vigtigt. At tid er relativ. At problemer bliver mindre. Efter meditationen går jeg langsomt hjem. Jeg taler næsten ikke. Jeg hører ingen musik. Jeg nyder stilheden. Fredag aften behøver jeg intet mere. Ingen møder. Ingen adspredelse. Jeg er hos mig selv. Fredag lukker min uge. Ikke højt, men stille. Og netop det gør den så værdifuld for mig. I weekenden er alt anderledes. Samtidig er meget velkendt. Jeg har allerede fortalt dig, hvordan en typisk fridag ser ud for mig. Weekenden føles lignende, men den giver mere plads, flere muligheder.
Om lørdagen har jeg ingen fast plan. Jeg står senere op. Jeg lader dagen komme. Nogle gange bliver jeg sjovt længe hjemme. Nogle gange går jeg ud. Jeg ordner ting, der ikke passer i hverdagen. Jeg handler ind. Jeg rydder op. Jeg tager mig af små sager. Ofte møder jeg venner. Ikke planlagt. Spontant. Vi går gennem byen. Vi sætter os på en café. Vi snakker. Nogle gange taler vi om ingenting vigtigt. Det er rart. Om lørdagen må dagen være åben. Om søndagen bliver alt langsommere. Søndagen tilhører mig. Om søndagen går jeg tit på torvemarkedet. Jeg kan lide stemningen der. Den er rolig, men levende. Folk slentrer mellem boderne. Det dufter af brød, af frugt, af kaffe. Jeg køber friske ting, grøntsager, frugt. Nogle gange blomster. Jeg taler med sælgere. Korte sætninger. Venlige ord. Det er god dansk træning. Bagefter går jeg en tur. Jeg går uden mål. Jeg tænker over ugen. Over det, der var. Og over det, der kommer. Om søndagen forbereder jeg mig indvendigt på den nye uge. Ikke bevidst. Det sker bare. Om aftenen bliver jeg hjemme. Jeg læser. Jeg tænker. Jeg går tidligt i seng. Weekenden er ikke et eventyr. Men den giver mig kraft. Den lukker cirklen. Og den viser mig, at min hverdag nu er rund. Når jeg fortæller alt dette, lyder min hverdag måske ikke speciel. Der er ingen store begivenheder. Ingen spektakulære øjeblikke. Men netop det er vigtigt. Denne hverdag bærer mig. Uden den ville meget ikke fungere. Med denne faste rytme kan jeg lære dansk. Ikke på kursus, men i det virkelige liv. I samtaler, i små situationer. Gennem denne hverdag har jeg fundet venner. Langsomt, uden pres. Bare fordi jeg er her. Gennem den her hverdag har jeg tid til min familie. Til opkald. Til nærhed. Og også på afstand. Uden struktur vil det gå tabt. Hverdagen giver mig også plads til sport. Til bevægelse. Til min krop. Det holder mig sund. Kroppeligt og i hovedet. Før havde jeg ingen hverdag. Jeg havde kun dage. I dag har jeg et liv. Det er roligt. Det er enkelt. Men det er stabilt. Og netop denne stabilitet har hjulpet mig med at falde til i Danmark.